Velkommen til Ejlskovs. Vi har fået nye varer. Mock-Off, Motorex, Oxford i stor stil, alt i accessories. Kriga-tasker herover, dobbelt stativ, enormt mange fede rygsække. Alt i telefonudstyr, SP Connect og Quartlock. Så kommer vi herind i den store hal. Der har vi alt det nye fra Lead. Der kommer endnu mere, vi er stadig ved at pakke det ud, men Enduro Adventure bliver noget, der kommer til at fylde enormt meget. Det gør det også herovre ved Halvarsons. Nyt brand, vi får ind til i år, kommer alt i deres Enduro og deres touring-tøj. Ligeledes om på den anden side, der finder vi andre Enduro-jakker, flere farver. Mega fede. Dane, også når det skal regne, der har vi jo den, som politiet kører med. Og alle de bukser dertil, der kan lyne sammen. Ligeledes når det regner, har vi aldrig haft mere regntøj på lager, end vi har lige nu. Så du må gerne drøbe lidt den første del af sæsonen. Mærken er herovre i casual wear og tekstiler, kævlertøj, touringbukser, tanktasker fra SMO-Tech, sidetasker fra Givi, en outlet, vi skal op og se på senere, rocker jeans, for ikke at glemme vores Alpinestars showroom. Der har vi alt i softshell, kævler, touring, sport, læderdragter, airbags. Og jeg vil nok anbefale at følge med senere i en anden video, der kommer, for jeg kommer til at lave et mega fedt tilbud på airbag-vest. Handsker, sport, sommer, vinter, touring, dametøj. Alt dametøj, alt tøj, der er herinde, er til damer. Så om det er på væggene, Alpinestars, softshell, Rika-tøj, Halvarsons touring-tøj, lædertøj, leggings, alt sammen dametøj. Hjelme har vi også nok af. Schubert, Shoei, HRC, Apex, nyt brand for i år. Mega spændende brand. LS2 i en masse. Stadig ved at lave om på diverse skilte herinde, så støvler og sko. For ikke at glemme det. Der har vi jo alt fra, der er Tona, der er Forma, der er Alpinestars, der er Ixon støvler. Måske den mest kendte støvle fra sidste år, jeg tror også det bliver et hit i år. Bull 2'eren til 1.500 kroner. Alt det herovre er damestøvler, så der har vi også en del. Og læderdragter, og læderveste har vi også. Lad os lige kigge ovenpå, op i vores outlet. Outlet, ovenpå. Heroppe der har vi også alt, hvad hjertet begær inden for motorcykeltøj. Der er hjelme i stor stil, det står lidt spredt. Rygskjolde hernede. Lædertøj. Over i hjørnet derovre kan jeg se, at vi også har noget sportstøj, tekstiltøj, casual wear. Om bagved har vi enormt mange tasker, tanktasker og bagsædetasker og alt muligt spændende. En masse touringtøj herover. Det her der er så loftet, hvor du sparer op til 70-80% på tøj, hjelme, jakker. Der er en lille smule Revit touringtøj. En masse handsker. Frit valg, 200 kroner af dem her. Mega fedt. Enormt mange støvler. Nu flere jakker herover. Jeg tror, det er den tungeste snor i hele Horsens, det her. Fyldt med mega mange fede jakker. Og pas på hovedet her. Så kig forbi Lunavej 3 i Horsens. Vi glæder os rigtig meget til en mega fed sæson, og vi glæder os mega meget til at se jer alle sammen.